som simpelthen er sindssygt glad for Pat. Pat har et dejligt sind. Vi har set hende komme træt, gående, men altid, og det er fordi I misbruger hende, altid et stort smil og kram, og hun er altid sød og rar. Og jeg vil håbe, Pat, og det jeg mener det af hele mit hjerte, jeg vil håbe, at du holder ud, selvom jeg ved godt, nogle af de der knægte derovre fra. Du holder ud, vi andre skal nok passe på dig. Og så bliver du her i rigtig mange år endnu. Vi kan ikke undvære dig. Og du gør et godt stykke arbejde. Du knokler fandme. Ja. Så tillykke med fødselsdagen, Kat. Ikke trykke læberne af igen. Hvis det er ikke andet at tørre mig på kinderne. Ja, det var så det. Og tillykke med fødselsdagen, ikke? Har jeg lidt på igen? Du har trykket det hele dag, kan jeg se det. Ja. Du er en dejlig. Så er det ikke bare.